Hej, vandmand! Så er det november måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig i den her måned. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her er en generel læsning. Og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du klikke ned i hjørnet og sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Den her læsning er til vandmand, sol, måne og ascendant. Jeg vil altid anbefale dig at se din måne og ascendanttegn, fordi nogle gange så vil de altså resonere mere end dit soltegn vil, altså den måned, hvor du er blevet født. Når det så er sagt, så vil jeg gerne sige tusind tak, for her i oktober måned har jeg haft 21.000 besøgende på min side, hvilket er meget overvældende, når jeg kun har været i gang i lige knap et år. Jeg har årsdag den 1. december, så der skal vi fejre, og der skal vi feste, så bliver det spændende, hvad jeg finder ud af der. Så hold øje med siden. Men jeg synes, vi skal komme i gang, fordi jeg har så mange beskeder til dig. Det er sådan, at jeg har vendt tingene lidt på hovedet. Jeg har valgt at bruge nogle kort, som jeg ikke har brugt før. Og jeg går jo ikke efter guidebogen, så du må bære over med mig over, at jeg måske er lidt længere tid om at give dig svarene. Det er The Green Witch tarotkort, jeg bruger i den her læsning, og det er første gang, at jeg tager hul på de kort. De har ellers ligget i skuffen og luret længe, og de er altså lidt anderledes end de normale tarotkort. Og så får du selvfølgelig også budskaber fra livets visdom, du får beskeder fra krystalenglene, som du plejer at få, og så får du altså også med Lenormand gyldne drømme, hvor jeg også lige kommer til at trække nogle kort, så det bliver en lang video her i november måned. Men lad os komme i gang. Det jeg umiddelbart tænker, det er, at der er noget, der ikke er gået, som du havde regnet med. Normalt læser jeg ikke kortene på hovedet, fordi jeg får at vide, hvordan energierne er omkring et kort. Men vi har jo vendt tingene lidt på hovedet, så det er altså ikke tilfældet i dag. I dag vil jeg give dig læsningerne af kortene på hovedet. Og det her kort, det er det, vi normalt kalder The Lovers. Men her hedder det The Lady and the Lord. Det ser sådan her ud. Og jeg har som sagt trukket det på den her måde, men det kan godt være lidt svært for dig at forholde dig til, så derfor vender jeg det lige ret vendt. The Lady and the Lord handler om et ægteskab. Det handler om et parforhold eller et partnerskab. Det behøver ikke at være involveret kærlighed, men det er der ofte. Så der er altså noget, der ikke helt går som planlagt i forhold til det parforhold. Måske der er knuder i valsen, måske der er nogle misforståelser, men når det her kort er på hovedet, så er der altså nogle udfordringer, som driller i forhold til jer. I plejer at vide, hvor hinanden står henne. Vi har det store, stærke træ i baggrunden. Så jeg har altså lyst til at sige, at det er ligesom om, at der er noget, der er kommet imellem jer. Det kan være folk udefra, men det kan altså også være sygdom. Det kan være angst. Det kan være troen på jer som et team. Men i så fald, så er der altså nogle udfordringer med det her partnerskab. Det næste kort, jeg har trukket til dig, det er mønternes knægt. Og mønternes knægt, han sidder på den her hest, og nu skal jeg nok vende om, så du kan se det rigtigt. Han sidder på den her hest og er på vej fremad, så du har altså svært ved at bevæge dig fremad. Du ønsker en ny begyndelse, men du kan ikke rigtig komme videre, du sidder fast.
Det er det her, jeg kalder navlepilleri. Altså, du er frustreret, du er ked af det, du kan ikke rigtig se tingene klart. Vi har fuglen oppe i baggrunden, og fugle symboliserer universet. Men fordi at kortet er trukket på hovedet, så er der altså ikke rigtig nogen forbindelse til universet. Du kan i hvert fald ikke mærke den. Det er ikke ens betydende med, at de ikke er der. Men du mærker det bare ikke rigtigt. Og den her udvikling, du er i, den står altså lidt i stampe. Du trænger til at se tingene fra et andet perspektiv, men du kan ikke rigtig komme ud af dine egne tanker. Når vi har mønter handler om vores helbred, og det handler om vores økonomi. Så det er ligesom om, der også står lidt stampe i forhold til din økonomiske sans. I forhold til din økonomi her i november måned, men umiddelbart har jeg den her følelse af, at det kommer altså til at blive bedre i slutningen af måneden. Men i starten af måneden, der er der altså, det er altså lidt svært at få tingene til at hænge sammen. Det næste kort, du har fået, det er Stævnes dronning. Og Stævnes dronning, hun er altså lidt... Lidt tyk om hoften, men hun er glad. Så jeg har altså lyst til at sige til dig, sørg for at få hygget lidt her i november måned, også selvom at det kommer til at koste lidt ekstra på siden. Fordi du har altså godt af, uanset om du er mand eller kvinde derude, så har du altså godt af at få lidt hygge ind i dit liv. Når vi har Stævnes dronning, hun er jordnære, hun har jordforbindelse, hun sidder i det her tilfælde op af hendes bondehus, og har det her fantastiske, dejlige smil på læben. Og vi har ovenikøbet fuglen heroppe, som også er klædt i gul. Så du har altså en følgesvend her i november måned. Der er altså, uanset om det er dyr, der følger dig, eller om det er en sand ven, du har på din side, så er der altså nogen, der forstår dig, har følelser for dig, har empati for dig, og virkelig ønsker at hjælpe dig i hele den her proces, og som også har lyst til at synge en lille fuglekvider for dig. Lilla, som de her blomster er, lilla symboliserer magi, det symboliserer loyalitet, og det her med at være spirituelt forbundet. Så jeg har altså lyst til at sige til dig, at tingene, at din energi rent i forhold til universet, kommer altså til virkelig at gå fra den ene yderlighed til den anden her i november måned. Det næste kort, jeg har trukket til dig, det er faktisk, så sidder jeg lige og kigger, og du har fået tre. Du har fået tre dronninger. Du har fået Stævnes dronning. Du har fået Bærernes dronning, godt nok på hovedet. Og så har du altså fået Sværdenes dronning. Så der er i den grad fokus på dig og dine feminine sider her i november måned. Også selvom at du skulle sidde og være mand derude. Det næste kort, du har fået, det er altså Bærernes dronning. Og Bærernes dronning, hun har altså balance på hendes følelser, så du er altså blokeret rent følelsesmæssigt. Nu vender jeg lige kortet, så du kan se det. Du er altså blokeret følelsesmæssigt. Der er ligesom om, du ikke rigtig har kontakt til din følelsesmæssige side, eller også så er du i forkontakt, forstået på den måde, at det simpelthen er smerteligt for dig. Når vi har Bærernes dronning, Bærerne, hun kan næsten ikke bære det, fordi hun har så meget kærlighed at give af. Så du er altså blokeret, du har svært ved at give. Og jeg fornemmer, at det primært handler om at stole på. Du stoler ikke rigtigt på, apropos det her partnerskab, som jeg startede med at sige. Om det er et venskab, om det er et ægteskab, om det er et kærlighedsforhold, om det er en samarbejdsaftale, om det er en kollega, om det er et nyt projekt, du startede på, så er der altså noget mistillid, fordi dronningen er altså ikke i balance. Og
Hun har godt nok den her grønne kjole på, så du har håb stadigvæk, men det er ligesom om, du kan ikke rigtig tænke klart, og du kan ikke rigtig mærke klart. Kan man sige det? Det ved jeg ikke. Det gjorde jeg i hvert fald. Så har du fået... Ej, hvor min næse klør. Og det beklager jeg. Så har du fået The Holy King. Det er også ham, der bliver kaldt Eneboeren. Han ser meget anderledes ud på det her kort, men han er altså gået på enespaceretur. Han er gået i enerum for at mærke efter, hvordan har jeg det? Hvad skal der ske? Hvor skal jeg hen? Hvad føles rigtigt? Og hvordan kan det være, at jeg har det sådan her? Og du er nødt til at gå lidt i tænkeboks. Og du er nødt til at mærke efter. Og det er du. Fordi når det er sådan, at dronningen kommer ind i dit liv, bærendes dronning, med alle de her følelser, og det har du svært ved at fordøje. Du har svært ved at tage det ind, og du har svært ved at tro på det. Så er vi nogle gange nødt til at trække stikket og lige mærke efter, hvad fanden er det, der sker inde i mit system, inden jeg kan tage den her beslutning. Men når du ligesom tager ud på den her spaceretur, når du går ind i dit eget indre og mærker efter, så er der altså nogle ting, der falder på plads for dig. Det næste kort, du har fået, det er altså det fem svær. Fem svær handler normalt om en konflikt. Men i det her tilfælde, der ser jeg det altså som samarbejdsaftale. Jeg ser det altså som de her to mænd, der står og ved at lægge alle kortene på bordet og tale om, hvordan har jeg det? Og hvad betyder du for mig? Og hvordan kommer vi ligesom videre i det her forløb? Så der er altså der er noget med at blotte sine følelser. Der er noget med at være ærlig omkring, hvordan har jeg det? Og sige det. Og sige det højt. For når vi har svært handler om de ting, som er svært. Det handler om de ting, som er der kan være svært at sige. Det kan være de ting, som vi tænker, eller de ting, som vi får formidlet ud, de ting, som vi kommunikerer ud over for andre mennesker. De kigger godt nok ikke på hinanden, de her to mænd, men den her mand, han er altså ved at lægge sin svær ned, han er ved at lægge sit forsvar, han er ved at sige, okay, vi er nødt til at finde ud af det her. Så der er altså en forsoning i gang. Der er, uanset hvad der er sket af uoverensstemmelser i forhold til det her partnerskab, så kommer der altså nogle kort på bordet, og der bliver altså talt ærligt om tingene. Og i øvrigt så har jeg altså lyst til at sige, at vi har vinduet herom i baggrunden, og jeg er lidt i tvivl om vinduet det er åbent, men jeg har i hvert fald lyst til at sige, at der kommer i hvert fald andre boller på suppen på en positiv måde, fordi vi har altså også påfuglen, og påfuglen kommer altså med held, så der er altså der er magi på færde, selvom der er lidt mistro. Jeg må hellere huske sværenes dronning, som du altså også har fået, og vi har altså fuglen heroppe, der kommer ind med nyheder fra Vestag. Det er i øvrigt vist den samme fugl, som vi har siddende heroppe i træet. Så der er altså nyheder på vej til dig. Så tøv ikke med at tage imod og lyt nu til de her budskaber, der kommer til dig. Lyt nu til den her person eller de her personer i forhold til, hvad de har at sige. Sværet gør, at man godt kan have sine barrikader op, og det kan være svært at komme ind til. Men jeg fornemmer altså, at du er lydhør over for det, som de har at sige, fordi ellers så vil du ikke have fået de fem svær. Og de her, de er i hvert fald ikke oppe og tottes. Det er i hvert fald tydeligt. Nå, når det så er sagt, så har du fået hunden. Hunden er menneskets bedste ven, så der er i den grad loyalitet til dig her i november måned og stærke venskaber. Vi måske endda, at der er nogen, der giver dig
budet om at blive fri til. Nøglen handler om at få åbnet buret til nye rigdomme, og de her rigdomme er ofte mulighederne for kærlighed. Apropos, at jeg startede med at sige, at der er lidt kurve på tråden i forhold til kærlighed, men det kommer altså til at løse sig. Måske endda at det er i forbindelse med et ægteskab, fordi vi har altså ringen inde i kuglen her, og så har vi den røde blomst eller rosen, som vokser. Så for nogle af jer, der er altså også virkelig sved på panden, når vi taler om ting, der foregår på landet, fordi det handler virkelig om at være intim og om at have de helt store følelser. Du har også været så heldig, at du har fået stjernekortet, og stjernekortet kommer med et ønske. Så hvad er det, du ønsker dig? Er det et barn? Er det et bryllup? Er det en god ven? Er det at få økonomien i balance? Hvad du ønsker, må du få, skulle jeg til at sige. Godt. Det sidste kort, jeg har til dig, det er nogle gode, eller ikke det sidste, de sidste kort, jeg har til dig, kære vandmand. Det er nogle gode råd, og du har fået nye begyndelser. Og nye begyndelser handler om, at der skal altså til at ske noget helt nyt for dig her i november måned. Fuglen Fønix kommer altså med en ny begyndelse til dig. Åbenbaring handler om, at du skal åbne dine arme og tage imod alt det nye og lækre, der kommer ind i dit liv her i november måned. Op med humøret og lev i øjeblikket og lad være med at tage sårene på forskud. Og så har du fået ukuelighed, løfter op over trængslerne, så det handler også om, at du er din egen lykkesmed. Og du får, hvad du beder om, så hvis du manifesterer ulykkelighed, så er det du får, men hvis du manifesterer kærlighed, så er det du får. Du er sådan set, alle mulighederne er åben. Det næste kort, du har fået, det er, at vid, at dine børn er beskyttet. Så har du gået med frygten om, hvordan det går med dit barn eller en af børnene i familien, så vid, at der er bedring på vej. Det sidste kort, du har fået, det er illusion til sandheden ind. Så du skal altså, du er nødt til at åbne øjnene og se tingene for, hvad det er. Og simpelthen tage din beslutning derefter. Det aller sidste kort, jeg har til dig i denne omgang, det er, hvilken krystal, der kan hjælpe dig i hele den her periode. Og du har fået en tanzanit. Klar til at elske igen. Jamen, det kunne da ikke være mere fint. Du er helet nok fra fortiden, og nu til nu at åbne dit hjerte for en ny kærlighed. Så muligvis den her nye kærlighed af et menneske, du lige har mødt, er det en, du har kendt i lang tid, men der er i hvert fald kærlighed til dig her i november måned. Det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang. Jeg ønsker dig alt muligt held og lykke. Kan du få en helt fantastisk november måned, og vi ses december til årsdag. Varm kan